vi har haft om økologiske produkter. Og det første, vi har lavet, er en Porter's Five Forces for at analysere branchen. Truslen for nye indskrænkninger. Der er ikke specielt høje kapitalkrav, men meget know-how for at vide, hvilke produkter, som kunderne vil have. Økologiske kosmetikprodukter er i vækst, det vil sige, at kunderne vil gerne bruge penge på økologi, men de stiller også flere spørgsmål til deres produkter. Derfor kræver det know-how, men de lave kapitalkrav gør det lettere at komme ind i branchen, hvilket gør konkurrencen højere. Købernes forhandlingsstyrke. Køberne er ikke afhængige af produktet, derfor bliver konkurrencen højere, da køberne kan vælge andre alternativer. Truslen for substituerende produkter. Der er mange substituerende produkter, som opfylder det samme behov hos kunderne. Substituerende produkter gør konkurrencen høj. Leverandørernes forhandlingsstyrke. Der er kommet flere og flere leverandører af økologiske kosmetikprodukter. Derfor er leverandørernes forhandlingsstyrke lavere, fordi butikkerne ikke er afhængige af leverandørerne. Det gør konkurrencen lavere, fordi leverandørerne ikke kan presse priserne. Rivalisering mellem konkurrenterne. Branchen for økologisk kosmetik er forholdsvis høj, fordi vi fandt ud af, at 3 ud af de 4 kræfter virksomheden reagerer som ørnen, den selektive, det vil sige, at virksomheden reagerer, når de føler det nødvendigt. Ja, og produktet, det er langvarigt eller kortvarigt produkt. Økonomiske kosmetikprodukter er langvarige produkter, fordi de kan bruges over længere tid. Kvalitet. Den funktionelle kvalitet omfatter de økologiske kosmetikprodukters egenskaber. Den smagsmæssige kvalitet omfatter kosmetikkens emballage, udseende, farver og design. Psykologisk kvalitet drejer sig om den prestige eller det image, der er ved økologisk kosmetik. Produktets livscyklus. Økologisk kosmetik er i vækstfasen. Her stiger efterspørgslen kraftigt, fordi en større del af kundemassen tager produktet til sig. Markedet bliver også interessant for konkurrenterne. I artiklen siger de blandt andet, at der er kommet stor konkurrence blandt de økologiske produkter, og de oplever hele tiden, at der kommer nye til. Produkterne har i de senere år bevæget sig fra traditionelle helsekostbutikker over til varehuse og kæder som Matas. Samtidig er store spillere som Organics og L'Oréal begyndt at udvikle økologiske produkter. Den bredde giver også nye forbrugere. Distribution. Distributionskanalerne. I branchen for økologisk kosmetik er det indirekte distribution, men det er også direkte. De sælger ikke deres produkter direkte til slutbrugere, men har i stedet flere mellemled i distributionskæden. Medmindre det er en stor kæde, som vil købe produktet, så kan de gå direkte til producenten. Nogle producenter har også hjemmesider, hvor slutbrugeren kan købe det direkte. Distribution på konsumentmarkedet. Detailhandlen, som forhandler det økologiske produkt, køber det ind hos en grossist, som har købt det af producenten. Store detailhandelskæder kan dog købe det direkte hos producenten for at spare det led af, og på den måde spare. Distributionsstrategi. Vi mener, at det er både intensiv distribution og selektiv distribution. Da der bliver solgt økologisk kosmetik, som f.eks. Bilka, er distributionen intensiv, fordi de prøver at komme ud til så mange som muligt. Men deres distributionsstrategi kan også være selektiv, fordi nogle mærker vil ses mere eksklusivt og professionelt, og derfor så vælger de deres distributører med omhu. Beliggenhed. Valget af beliggenhed er meget forskelligt for de forskellige økologiske brands, alt efter hvilke distributionskanaler de har valgt. De vælger nok ikke detailhandlere, som ligger ude i små byer, men nok nærmere tættere på eller inden i de større byer. Pris. Det er økologiske produkter, fordi de er dyrere end almindelige produkter er. Man betaler for, at produkterne er svanemærket og foruden kemikalier og usunde stoffer. Produktet er prisuelastisk, da forbrugeren, som køber produktet, vil købe dem uanset prisen. De er i forvejen villige til at betale den pris
produktet koster, fordi de ønsker lige præcis det specifikke produkt. Markedet benytter pris-kvalitetsførerskab, da strategien kendetegner meget høj kvalitet. Det er også svært at efterligne produktet. Markedsbaseret prisfastsættelse. Præferencebestemt pris, da man jo har præference for et specifikt produkt. Forbrugerne er villige til at betale prisen for det unikke produkt. Promotion. Matas har deres eget katalog, der bliver sendt ud med posten samtidig med byavisen og hvad vi ellers modtager. I deres katalog har de hver gang deres egne sider, eller en side, som er fokuseret udelukkende på deres økologiske produkter, mest for deres egen serie Matas-striber. Derudover er det sjældent, man for eksempel ser i tv-reklamer eller aviser, at der er reklamer for økologiske makeup. I modeblade og magasiner for kvinder ser man dog ofte reklamer for økologisk makeup. Man ser aldrig specifikke mærker sponsorere til diverse offentlige begivenheder som sådan. Jeg vil mene, at hele branchen inden for økologisk makeup benytter pull-strategien, da de vælger at indrykke via magasiner og blade. De har valgt tv-kampagner fra på grund af de store omkostninger.